er det rigtig vigtigt med god næring og pleje, både til mig og til min hud. Det kommer til udtryk i, hvad jeg spiser og hvilke cremer jeg vælger at bruge. Min faste dagcreme er fra Superfruit Skin Enforcement-serien, der er rig på antioxidanter. Antioxidanterne i cremen kommer blandt andet fra superfruit som tyttebær, grønt te og blade fra æbletræer. Og hvorfor er det så, at de her antioxidanter er så vigtige for os? Det er de, fordi at antioxidanterne hjælper med at beskytte dine hudceller, med at optimere hudens fornyelsesprocesser og med at forebygge rødmen og urenheder i din hud. Dagcremen findes i to udgaver, en til alle hudtyper og en til tør hud. Jeg bruger dagcremen om morgenen på renset hud. Jeg sørger for at bruge min face mist i løbet af dagen. Og så slutter jeg det hele af med en god omgang natcreme, inden jeg går i seng. Og husk, som min mor altid huskede mig på, også at give din hals opmærksomhed i dine plejeritualer.